Klimaudfordringen er en af vores tids måske største udfordringer, og med den nye uddannelse i bæredygtig energidesign kommer man til at bidrage til at løse de her udfordringer, vi står overfor. Jamen, nogle af de løsninger, man er med til at designe, det er fremtidens vindmøller, det er solcelleanlæg, det er batterilagring, det er elbiler og hvordan de intelligent integreres ind i systemet. Og så hvordan det hele kommer til at hænge sammen i fremtiden, hvordan man udnytter den vedvarende energi intelligent. Jeg synes, det er utroligt interessant med, hvordan vi kan forny vores ressourcer, så at vi kan give verden videre til den næste generation. Det er jo noget, der berører os alle sammen, så det er noget, der burde være spændende for os alle sammen. Uddannelsen henvender sig til innovative studerende, der er i stand til at sætte sig ind i komplekse problemstillinger, og som gerne vil bidrage til at løse udfordringen med at omstille energisystemet fra fossile brændstoffer til vedvarende energi. Det er en kombination af teori, af modellering og hands-on projekter. Well, that's pretty cool. Vi lægger rigtig stor vægt på et godt studiemiljø. Og vi er jo allerede i gang nu med at arrangere det første arrangement for bæredygtig energidesign, så der skal nok være arrangementer og sociale og faglige events, når man starter. Danmark er verdensmester i bæredygtig energi, så ingeniører fra denne her uddannelse vil være med til at vise vejen internationalt og levere nogle af de løsninger, der efterspørges i hele verden.